Ej, ved du hvad? Okay. Come on. Ved du hvad, det var faktisk så slemt i går. Jeg tabte så meget, jeg blev nødt til at spille et Yumi-game. Ja. Ja, jeg ved det ikke. Jeg har bare brug for, at du lige carry over lidt. Du skal virkelig ikke sige det der. Så kommer du. En, to. This is the mo... Ej, Gorm. Ej, skyld dig. Hvorfor gør den det altid hver gang man skal et eller andet? Til hver gang. Hvad skal du spille? Brian? This is the moment. Hvor var den på hjernen resten af spillet det godt? Ja, men det er ikke den sang, vi lige har hørt. Det er Rise. Jeg ved det godt. Nej. Og jeg gav lige sådan en solo monies. Ej. Fordi jeg tænker, de skal have en chance. Jamen, det er rigtigt, det er rigtigt. Move yourself, Ej, hvor bliver jeg glad, hvis Shaco han kommer og stiller den her. Det er bare fordi pro-gamers. Ja. Oh, nice. Chunk. Jeg dræber han faktisk bare her. Ja, okay. Easy. Diana the Queen. Altså folk, der har, deres main champion i deres eget navn, de skal seriøst dø. Hvad mener jeg? Det skal de lidt. Kunne du finde på det, og hedde Brian Sandberg eller et eller andet? Ja, det kunne jeg okay godt. Jeg er klar, hvis han hopper ind igen. Det gør hun nu. Så er det godt, jeg har en bedre jungler. Nice. That's fine. Nej. Move yourself and rise. Rise. Hvad sker der dernede i botlane? Nå, der kommer. Du har jo din lille frække ulti. Vent, kan jeg egentlig ikke gøre noget crazy her? Husk at last et herald, det er fucking vigtigt. Ja. Ej. Jeg hænger mig selv. Jeg bliver måske lidt sur, hvis vi taber det her. Shaco kommer vel her, gør han ikke? Han er her. Jeg kommer. Ja, han one-shotter mig. Hvad for en af dem er det? Ham der? Okay. Den der. Ej. Hvor skal den? Hvor er det stort. Altså, jeg kan alt, men jeg tænker... Ja, de er vist jeg er lidt risky business. Jeg er faktisk bare død her, altså... Jeg er død. Du er pink. Nice. Ej, Shaco, han er seriøst en videre. Det er et eller andet, hvad skal jeg gøre? De rimer mig AP og CT. Det har de. Ja, du har også gået Mørks. Ja, tak så. Jeg kommer. Kig det, se det. Check it out. Check. That's one. Hold up. Let it cook. Kom her. Det er den her. Ja. Det er ikke den der, tror jeg. Jo, what? Shaco, han ligger på rottelure. Ja, han kommer, han så er det en ward. Har han ward? Nej, han er sweeper. Yeah. Nevermind, tror du skal komme. Nej. Jeg tror, de hopper ind på dig her. Det gør de også. Der kommer de sgu. Det er Malpum Fried. Oh my days. Hvor kan det stå? Ja. Hvad? Haps. Okay. Kom nu lidt. Bright if. Rolig. Der er TPR. Kan du se, jeg healer ham? Ja. Hold kæft, du gør. Sker der meget? Du kunne lige skade igennem hans passive shield der. Shit, man. Nej, nu kommer Black Cleaveren i spil. Nej, det er fedt, det her. Du leger midten, du gør. Not even close. Tough game, men det er loser cube. Hvis vi vinder det her, så climber vi. Facts. Honestly, hvis vi vinder det her, så climber vi. Hvis vi taber, så taber vi resten af games i dag. Shaco. GG. Yasuo. Se ham clutch, nevermind. GG. Super godt game. Ja. Det kan vi lide. On another law. All my tears been used all on another law.